En del af os har formentlig prøvet det der med at flirte med tanken om at sige jobbet op, sælge alt, hvad man ejer, og så bare tage ud og opleve verden. Det bliver som regel ved tanken, men ikke altid. En familie fra Guldborg er lige nu ved at gøre drømmen til virkelighed. Når Lars Simonsen her stævner ud med kajakken, så er det som regel for en lille svæptur. Men snart er det alvor, for lige om lidt styrer han ud på sit livs eventyr. Det er en tur, der kommer til at vare 15 måneder. Og Lars Simonsen er ikke alene. Konen og børnene på 5 og 7 år tager nemlig med. Ja, vi glæder os rigtig meget til det. Også børnene, de tæller dage fra skole af. Jeg glæder mig rigtig meget. Turen går fra København og er floderne gennem Tyskland, Holland, Belgien og Frankrig. Fra Middelhavet kurs mod Italien, Albanien, Grækenland. Og så efter 8.000 km slut finale i Istanbul, Tyrkiet. Mig og Susa har altid været ude og skulle opleve verden, og vi har været afsted i 2 år, inden vi fik børn. Men vi synes, at vores børn skal have mulighed for at opleve det samme. Og muligheden for en familieekspedition opstod, da han mistede jobbet som campingchef på Sakskøbing Camping. Herfra gik det stærkt. Hun sagde sit job op, bilen blev solgt, sammen med alle deres ejendele. Det største problem var at fortælle det til familien. Jeg tog min mor rundt om Møn, og ude på vandet, så fortalte jeg hende, at hun var faktisk ved at hjælpe mig med at træne op til den her tur. Og hun var lige ved at smide mig i vandet. Men jeg tror, hun har kommet sig over det, og de glæder sig på vores vegne. Det håber jeg. Børnene har flere gange været på store ture med far og mor. På cykelture i Australien, skiture i Canada, backpacket ned gennem Sydamerika og kørt gennem USA i autocamper. Vi har sådan set ikke nogen betænkeligheder ved at tage dem med, fordi det har vi prøvet rigtig mange gange før. Så det at rejse som familie er helt naturligt for os. Det allerbedste, det bliver at komme ud på vandet her sammen med familien og bare afsted og være væk fra hverdagens hul om hej. Kom ud og nyde det. Okay, og kom efter mig. Og de 15 måneders eventyr begynder altså på lørdag. Hey. Og uanset hvad, så bliver det næppe familiens sidste ekspedition. Jeg tror ikke, vi kan få nok. Det kan vi ikke. Så det næste projekt, det ligger måske derude og venter et eller andet sted. Min søn snakkede allerede om, at far, kunne vi ikke bagefter så tage rundt om USA? Og vi ved det ikke. Det kunne godt ske. Og familien vil simpelthen også gerne dele oplevelserne med os andre. De har lavet en hjemmeside, hvor man kan følge dem fra start til slut de næste 15 måneder. Find linket til siden via vores hjemmeside tv2ist.dk.